Der er lavet en lur på mit hoved, spurgte han haren. Mig, hvordan kan du tro det? Det var sådan, svarede haren. Og rester. Fem små runde kugler knaldede rundt om ørerne på muldvarpen. Han reddede sig i sikkerhed med et godt spring. Der er en lur på mit hoved, spurgte han den, som gik i hygge sin mørke. Nej, hvordan kan du tro det? Jeg gør sådan, svarede den. Og klat eller klat, en masse malkboldsjefarvede knoldede trille ned i græsset. Muldvarpen synes næsten til at pæle. Og der er lavet en lur på mit hoved, spurgte han konen, som stod og tykkede drog. Nej, hvordan kunne du tro det? Jeg gør sådan, svarede konen. Og spoptrupset. En stor brungrøn ko kastede plaskede ned i græsset. I betingelse med havde han muldvarpen. Godt, det var konen, der havde lavet på mit hoved. Og der er lavet på mit hoved, spurgte han grisen. Nej, hvordan kan du tro det? Jeg gør sådan, svarede grisen. Flask. En lille blød brun landede på marken. Muldvarpen holdt sig som det. Er det jer, der har lavet? Er det jer, der har lavet? Spurgte muldvarpen. Men holdt inde, da han så, at det bare var 2 stykker grønne fluer, sad og mæskede sig endelig. Har jeg fundet nogen, der kan hjælpe mig, tænkte den lille muldvarp. Hvem er det, som har lavet på mit hoved, spurgte han hurtigt. Lige et øjeblik, så sumlede de 2 fluer, og så lidt efter ingen tvivl om det. Det er en hund. Endelig vidste den lille muldvarp, hvem havde lavet på den hoved. Hans Henrik slagtehund, den skider ikke. Hurtigt som et lyn kravlede han op på Hans Henriks hundehus, og pling, en lille sort pølse landede lige midt på Hans Henriks hoved. Glad og tilfreds forsvandt den lille muldvarp ned i jorden igen. Jeg kan ikke klare for, at